gerne sige velkommen til. Og starte med at sige, at vi skal lige huske, at vi er på et værksted. De har forsøgt at spærre af, men jeg er vist så nødig, at nogen i deres begejstring går tre skridt tilbage og ender i en eftersynsgrav. Vi står her ved noget, der ser nyt ud. Eller næsten nyt. Det er temmelig gammel. Det er 75 år gammel. Det er fra 1933. Så gammel er jeg ikke, selvom der måske er nogen, der tror det. Men hjemme i familiealbummet er der et billede af mig, der står i den her dør. Billedet er nok fra ca. 1951, det vil sige knap 60 år siden. I hvert fald fra før jeg kom i skole. Det viser mig, der står her sammen med min far i jernbanepakmesteruniform. Han havde været togbetjent fra 39 til 48, men nu var han avanceret til pakmester. Og så kan man sige sig selv, hvorfor står vi her i lyntogsdøren? Jo, vi står her, ikke fordi min far kørte lyntog. Han var ikke på lyntogsholdet i Struer. Han gad ikke rigtig det med alle de der overnatninger i København. Så han kørte normalt ikke togsættet. Vi er formentlig fotograferet her i lyntoget, fordi det var prestigetoget. DSB's bedste tog. Det var DSB's bedste tog, fra det blev sat i drift i 1935, og til de 1960'erne blev afløst af AMA-toget. Det tog, der senere skiftede fra rød bemaling til sølvfarvet, enten med Helsingborg. Og hele perioden fra 35 og til 63, i 28 år, var det røde lyntog DSB's absolut bedste produkt. Med Lillebæltsbroens åbning i 1935 og indsættelsen af lyntoget fra København til Aarhus, så kunne man komme fra København til Aarhus på bare 4 timer og 39 minutter. Man kunne faktisk rejse ud og hjem samme dag, og man behøvede ikke at skifte mellem tog og færger ved Storebælt og Lillebælt. Man kunne blive siddende i toget hele vejen. Den rejsetidsforkortelse, vi fik ved åbningen af den faste Storebæltsforbindelse i 97, den er ganske ubetydelig i sammenligning med det her. Derfor kalder vi det trafikrevolutionen i 35. Rejsetiden mellem København og Aarhus faldt med mere end en tredjedel. Men så i 1973 er det slut med toget. 1935 lyntoget bliver udrangeret efter 38 års tjeneste. Og ved 50 års jubilæet i 1985, så må lyntoget lide den tort og blive skubbet over Lillebæltsbroen af et diesellokomotiv. Men sådan er det ikke mere. Toget er renoveret til køreklar stand, og vi håber snart at kunne gennemføre de prøvekørsler, som vi har fået tilladelse til, så vi kan få lov til at køre mellem landsdelen og passagerer. Renoveringen af lyntoget har taget 6 år og krævet en meget stor indsats af museumstogets frivillige. Uden jeres indsats var det aldrig blevet til noget. I 1996 fik vi et regulært tilbud på renovering af toget med betalt arbejdskraft. Der var prisen 12 millioner, lad os sige 15 millioner i dag. Og selvom vi har fået udført mange arbejder ude i byen og DSB's almindelige værksteder, så har vi kun brugt cirka en tredjedel af det beløb. Her i indregnet den støtte, vi har fået fra Knud Højgaards Fond og Thomas B. Trins Fond. De penge siger vi naturligvis tak for, og resten af beløbet er så løbende hentet i Jernbanemuseets kasse i forløbende år. Så skal jeg lige sige, at vi har ikke forsøgt at genskabe toget, som det så ud i 35. Det ville være helt uoverskueligt økonomisk, og det kunne ikke gennemføres konsekvent. Så det vi har gjort, det er, at vi har fået det til at se ud, som det så ud i 50'erne. Ellers havde vi skulle ud og lave en hel masse dele, og det kunne ikke have blevet ægte. Det var blevet noget midt mellem det ene og det andet. Nu vil jeg invitere alle til at gå en tur ind og kigge i toget. Det er ikke alt, der er blevet færdigt. Nogen kan se, at vi mangler lidt påskrifter udendørs, så der mangler også lidt nede i restauranten, hvor de faste brugere ikke er monteret og sådan noget. Men det skal vi nok sat fast, samtidig med, at vi har gjort klar til at køre. Om så en tre kvarters tid, så vil vi slæbe det udenfor. Man må nemlig ikke starte et lokomotiv op herinde. Udenfor værkstedshallen. Og så starter vi alle motoren. Og så bliver det mulighed for at køre lidt frem og tilbage med det. Og lad os sige, det bliver noget med højst 5 km i timen, for vi er herinde på værkstedsområdet. Og så skal jeg også sige, at der er mulighed for kaffe og vin og brød som i de gode gamle dage, før sundhedsapostlene fik overtaget. Og så skal jeg lige sige, at her i dag, så er jeg nok cirka lige så stolt, som generaldirektør Peter Knudsen var i 35, da han indsatte tog. Jeg har det ganske vist ikke i drift endnu, men nu kan det køre for egne motorer igen. Velkommen til at se på toget, velkommen til at tage noget vin og brød. Og om cirka 3 kvarter starter vi motorerne og bevæger os lidt frem og tilbage med.
jeg vil foreslå, at I bruger de døre, der er trapper. Ja, Michael? Vi fører det tilbage til, ja, så kommer nogen med et eller andet, så siger vi, ja, men hvis vi sætter det ind, så har det aldrig været der sammen med det andet. Man må nødt til at vælge et tidspunkt, som man så forsøger at ramme bedst muligt. Jeg kan også...